Hej. I videoen skal vi lære om personoplysninger og hvad følsomme personoplysninger er. Personoplysninger. En hver form for information, der kan bruges til at identificere en fysisk person. Se det sådan, at det er personoplysninger, hvis det er oplysninger, som din mor eller far vil kunne bruge til at identificere dig med. Det kan f.eks. være skudstørrelse, alder, navn, adresse, fødselsdag eller registreringsnummer af din bil. Men hvad er så følsomme personoplysninger? Når vi kigger på følsomme personoplysninger, så handler det om race eller etnisk oprindelse, politisk, religiøs eller filosofisk overbevisning, fagforeningsmæssigt tilhørsforhold, genetiske eller biometriske data med formål at kunne identificere en fysisk person, helbredsoplysninger, seksuelle forhold eller seksuel orientering. Det er vigtigt at beskytte personlige data, fordi hvis dine oplysninger falder i de forkerte hænder, kan de bruges til identitetsteori, bedrageri eller diskrimination. Prøv nu at tænke på, hvor du møder personfølelser med oplysninger henne i dit arbejde eller i dit privatliv. Reflekter over, hvornår du sidst har delt personoplysninger med andre, og hvorfor du gjorde det, og hvad de skulle bruges til.